Kan du så se, hvad min hedder? Nej, ikke endnu. Jeg tror først, vi finder ud af det, når vi begynder. Jeg har aldrig prøvet multiplayer, og det er rigtig lang tid siden, jeg spillede spillet, så jeg kan ikke huske, hvordan man gør mere. Nej. Så starter jeg og optager en minivalgspil op, hvis den er skidt. Sådan der. Godt. Hej og velkommen til Play Inc, tror jeg nok, det bliver kaldt. Play Inc, spil- ja. Og jeg spiller sammen med Mr. Elite. A.K.A. Kevin. Hvad Kevin, ja. Ja. Yes. Jeg har aldrig prøvet det her, bare lige for at sige til alle jer. Så jeg ved ikke, hvordan det her det kommer til at gå. Kasper har alle mulige opgraderinger, som jeg slet ikke engang har. Jeg har kun to opgraderinger. Miley Cyrus, og jeg har anti-Kasper. Anti-Kasper, hvor du tager. Choose your starting country. Okay, så skal jeg lige vælge en sted. Jeg begynder herhenne, det plejer altid at være bedst. Så starter vi vel det samme sted. Sådan Afrika? Ja. Det er fordi, det er altid så godt. Så smider vi hinanden fedt. Så skulle jeg have taget Japan eller Kina. Nej, jo, Kina hedder det. Lad os se. Hvad er det der? Så er det der. Flyv igen der. Hvad fanden er det? Hvilke? Ja, det er fordi det er nu, ja, der kommer nogle... Ja, men din sygdom, den er allerede ved at slå min allerede. Og bare rulle, bare rulle. Det skal nok ind. Hvis jeg kender mig selv ret, jamen, så ændrer det sig lige om lidt. Oh, tak. Jeg er altid vant til, at man kan pause det her spil, hver gang man går ind og skal kigge på... Det kan man ikke mere. Man kan ikke nå at læse en skid, man skal bare købe det, man tror, der er godt. Ja, flop, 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 flop. Hvad er det der? Den tager jeg vel. Jeg håber bare, jeg snart kan få lov til at flytte lidt væk herfra. Jeg føler, at min bakterie dør meget snart. Måske skal jeg være lidt sød nu. Nej, du skal ej. Du kan købe fly, kan jeg kun sige. Ja. Jeg ved så ikke, hvad man bruger. Ah. Du trykker på der, hvor du har sygdom, så sender du det afsted. Jeg tror, jeg flyver det der. Jeg tror, jeg flyver min sygdom derovre. Ja, så pyt da! Det lyder så dumt. Ja. Som om sygdommen har sin egen vilje. Jeg synes lige, den skal hen til, jeg ved ikke, hvad fanden, Saudi-Arabien. Ja, I ved, det bedste sted for sygdommen, tror jeg. Godt. Ej, det er simpelthen... Jeg har spillet det simpelthen så mange timer, det her, mand. det er godt. Når multiplayer, det er noget helt, helt andet. Jeg er langt bedre til det på singleplayer end multiplayer. Det går rigtig, rigtig godt for mig lige nu. Men lige om lidt, så går det galt, fordi... Jeg tager alt for mange. Prøv at se, nu stiger du helt vildt. Jamen, ja, jeg vil kalde det skills, men jeg tror ikke selv på det, så... Jeg vil bare sige held indtil videre. Ja, det er held. Det er bare held nu. ligesom i lot. Funny guy. du godeste. Lad os klappe hinanden på skulderen lidt mere. Yes. Så kan man høre det. Man kunne godt høre det. Man kunne høre noget. Ja, det må have været et eller andet, men jeg ved ikke, hvad det var. Ej. Hej! Hvis det sgu ikke, man kunne. Hvad kunne du? Jeg kan skrive. Jeg kan skrive til dig. Hvor fanden står det henne? Det kan jeg ikke engang se. Nå, lige meget. Prøv lige at skrive igen, så kan det være, at jeg kan se det. Okay, jeg prøver igen. Hej med dig. Står der ikke noget? Jeg tror bare, jeg kigger helt i forkerte steder. Og du er begyndt på det der. Okay. Nå, der var du. Okay. Tak. Yeah!
Den her er da helt klemt, det sætter op. Hvad fanden er det der? Stop det! Er... Jeg ved ikke, hvad det er. Det er, at de fokuserer på din sygdom i stedet for på min. Holy shit, man. Du... Min kan spade. Ja, det kan den. It's so funny. People gonna die. Everybody going to die. Everybody. Everybody gonna die. Mhm. Mhm. Ikke særlig godt for mig lige nu. Marlo, for helvede, mand. Hold kæft, Afrika, de har det ikke godt. Nej, de har det. Jeg har næsten ondt af dem. Næsten. I'm funny. I'm fucking funny. I'm a funny guy. Pisse svært det her. Men jeg glæder mig til, når der kommer co-op, hvor man skal arbejde sammen i stedet for. Kommer det kan jeg meget, meget bedre lide, ja. Fedest. På en tidspunkt. Jeg aner ikke, hvornår. Kom nu for helvede, jeg skal købe nogle gode ting. Jeg kommer ned lige om lidt. Min kære far, som der kalder på mig. Åh, oh, hvad er der? Jamen, vi skal jo se Ringens Herre på en tidspunkt. Selvfølgelig skulle det være lige nu, hvor vi er begyndt på det. Det kan godt være, at vi skulle have ventet lidt med det samme. Får vi lige øde. Ja, okay. Og kæft, min, den har spredt sig. Ja, det går helt det helvede for mig. Jeg skulle have startet i Japan i stedet, for det er wow. Meget dumt. Ja, jeg kommer ned. Det er da lidt ekstremt af min lige nu, synes jeg. Ja, det skete også for mig, da jeg spillede sammen med Christian. Så kunne han heller ikke være med. Jeg fører det sindssygt godt, men så lige pludselig, så tabte jeg alligevel. Okay. Jamen, jeg må hellere smutte, før de går fuldstændig mok. Vi skal også... Tak fordi I så med på en episode, som der aldrig nogensinde kommer frem. Men tak fordi I så med. Det kommer okay. Frem på min! Jeg tager det som en victory, fordi den siger det! En victory! Woop, bitches! 7 minutter. Nå, men kan I hygge alle sammen og farvel?